Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Et halsterklæde, en gammel avisforside og pokalturnerings yngste målscorer. Det lyseblå hjørne er endelig tilbage, og det er med besøg af dig, Simon Poulsen. Velkommen til. Mange tak. Er du frisk? Er du klar? Jeg er frisk, og jeg er klar. Så du det første afsnit med Johan Absalonsen? Ja, jeg har godt set lidt af det. Ja, så kender du lidt, man kan sige. Han bøffede lidt i quizzen, så når vi kommer så langt, så har du i hvert fald en fordel der. Ja, det håber jeg. Ja. Vi starter, som altid, skulle til at sige, programmet med det, som vi kalder for den dårlige aflevering. Oh, no way. Oh my god! Så gælder det den dårlige aflevering, og her der får du tre hjemmebryggede påstande, som jeg ikke tror, du har hørt før. Mm. Nummer 1. Den første påstand, den lyder sådan her. Selv her 8 år efter VM i Sydafrika, så frygter du stadigvæk at blive vækket til lyden af en vuvuzela. Ja. Ja, du siger næsten lyden der. Ja, men det er også det, jeg har faktisk fået en med som souvenir, som min datter synes er rigtig spændende. Så. Ja, okay. Jeg var lige inde og sidde og... På YouTube kigge nogle klip med karrieren og sådan nogle ting, ikke? Og man kan bare høre den der summe der. Det var frygteligt, var det ikke det? Færdeligt. Ja, færdeligt. Hvor højt var det? Sådan, altså, kunne I snakke sammen på? Nej, det kunne vi ikke. Ja. Nej, der var ikke nemt at høre, hvad træneren råbte udefra, så det var meget højt. Ja, frygteligt. Nå, påstand nummer 2. Og den er virkelig hjemmebrygget, den her. Okay, spændende. Ja, du vil allerhelst slå AGF i Superligaen, fordi Aarhus på målstregen slog Sønderborg i kampen om at blive europæisk kulturby 2017. Det var noget hjemmebryg. Nej, ikke nødvendigvis. Men Sønderborg, det var mere med den på. Det er din by. Ja, ja, det er min by, og det er jo klart, hvis jeg kan tage lidt revanche for dem, så er det selvfølgelig et ekstra plus. Men der findes selvfølgelig andre, jeg lige så gerne vil slå. Ja. Jeg så en artikel med i Jyske Vestkyst, hvor du har været rundt og vist lidt rundt og fortælle om kærligheden til byen. Mm. Og du bor også dernede i nærheden nu her? Jeg bor nede på Alsia, ja. Meget tæt på Sønderborg. Ja. Vi tager påstand nummer 3. Det glæder dit nu 34-årige hjerte, at gode gamle Kim Larsen er blevet det store hit i omklædningsrummet. Ja, altså, det er meget godt. Altså, det skulle godt være noget dansk musik. Ja, det var ikke favoritten, kunne jeg næsten høre på dig der. Nej, jeg ved ikke, om det ikke er favoritten. Jeg synes, at det var noget god musik, og det er meget festigt, men det er ikke. Jeg skal også være ærlig at sige, det er ikke noget, jeg lige sådan selv sætter på. Nej. Hvor har jeg haft den bedste musiksmag i de klubber, hvor du har været? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes faktisk, de har været sådan nogenlunde lige dårlige alle steder. Ja. Jeg tænker, især Holland, der må have været noget, de er jo kendt lidt for deres teknomusik. Ja, der er meget techno, både på stadion og i omklædningsrummet. Ja. Ja, der har du trampet lidt rundt. Ja, eller de andre har jeg selv kigget lidt på og kigget lidt og forundret over på dem. Glemmerne. Efter de påstande, så fortsætter vi programmet ved at køre en tur ned ad Mindernes Allé. Ja, Simon, her i Mindernes Allé, der har jeg bedt dig om at tage en lille klenode og en tilhørende historie med. Så take it away. Hvad har du med til os? Yes, jeg har taget de her fodboldstøvler med. Nogle slidte af slagsen? Nogle slidte nogen. De har betydet meget for mig. Ja. Hvornår trådte du i dem, så at sige? Jamen, det gjorde jeg til EM i 12. Ja. Historien bag jer, som man kan se her, så der er lavet et knap så pænt hul bagpå. Og det var fordi, at en måneds tid før turneringen, eller før turneringen sluttede op til EM-slutrunden, der havde jeg besluttet mig for ikke at forlænge med AZ Alkmaar. Ja. Fordi jeg gerne vil prøve noget nyt, og jeg vil så gerne bruge sommerens EM-slutrunde til at kunne spille mig et andet sted hen. Men så fik jeg noget betændelse på hælen. Som gjorde, at jeg ikke kunne være i støvlerne, og ja, og det var selvfølgelig ikke det rigtige tidspunkt. Så de sidste 4 kampe af turneringen, der trænede jeg ikke, der spillede jeg kun kamp på noget bedøvelse. Ja. Så, og det var selvfølgelig ikke optimalt op til en slutrunde, og så fik jeg så lidt behandling på det af en god kammerat, som er en dygtig fys, og han fik det formindsket. Ja. Og så samtidig så fik vi så lavet det hul i støvlen, som gjorde, at det ikke trykkede lige på det sted, hvor det var tilbage. Og det gjorde så, at jeg kunne gennemføre EM-slutrunden.
Det er simpelthen det, der kunne lave mirakler, sådan et hul der. Det var det faktisk. Det er god, det var det, der skulle til. Er det simpelthen sådan, ligesom vi andre står hjemme i garagen, sådan et ekstra tyk bord, man lige får bordet det med, eller hvordan gør man det? Jamen, der blev faktisk brugt en kniv til at skære hul, og det her grund til, at jeg siger det her, det er fordi, det var en ældre model, og det var faktisk den eneste, hvor der ikke var, hvor kanten ikke sad længere op, så det var faktisk den eneste hul, der var muligt at lave et hul lige, hvor skaden sad. Det hedder med at gennemtænke. Ja, så det var super. Det var kreativt. Stor kredit for den. Ja. Så derfor betyder det rigtig, rigtig meget for mig. Ja, det kan jeg da godt forstå. Efter den lille tur ned af Mindernes Allé, så fortsætter vi programmet med det, der hedder den store sønderjyske quiz, eller det, der hedder Gæt den sønderjyske legende. Så er vi tilbage med den store sønderjyske quiz, og Simon, du kender reglerne fra da Johan Absalonsen, han var med. Ja. Og så måske især, hvordan man ikke skal gøre i den her quiz her. Ja, der skal lidt tempo på. Der er maks. 1 minut. Og inden for det minut, der skal du gætte en tidligere sønderjyske spiller. Jeg giver dig en ledetråd, og så kan du komme med et bud per ledetråd. Eller hvis du bare vil videre i teksten, så siger du bare offside, så kører vi videre. Super. Godt. Er du klar? Så starter jeg uret herovre. Han blev født den 3. november 1981. Offside. Han spillede i alt 198 kampe i Superligaen, de 122 af dem for sønderjyske. Må jeg gætte på Jakob Stolberg? Nej, han er uddannet som butiksassistent i Kvickly. Offside. Hans første Superliga-klub var Silkeborg IF. Offside, hold op. Siden skiftede han til Viborg FF. Offside. I sommeren 2006 skiftede han til sønderjyske. Offside. Han blev sønderjyske topscorer i sæsonerne 9-10 og 10-11. Hvad er dernede? Er det Fabricius? Det er Fabricius, ja. Bum. 48 sekunder. Ja, men det var også helt vanvittigt, jeg svarede på Stolberg. Men jeg synes bare, at noget det der 81, man er selvfølgelig også lidt ældre. Og noget ja, heller ikke rigtig fra sønderjyske, tror jeg. Så mange. Nej, men det synes det jeg nu ikke. Det synes jeg alligevel var kvalificeret i bud. Ja. Gud, jeg tror, han griner lidt, hvis han ser med. Det kan godt være. Du nåede også på 7 ledetråde. Det næste, det var i sønderjyske tiden, kom han på kur og smed 7-8 kilo. Tror du, ja, Rappen og Kenilsøen, der skulle på kur undervejs. Det var Gaxe god til at fortælle om den mirakelkur. Jeg håbede på, at du gjorde det lidt nemmere, end det havde været en, jeg havde spillet sammen med. Men, ja, nej, det ikke det er ikke, nej, ikke i det lyseblå hjørne, nej, der er det en svær quiz, man kommer til. Og så er det de sidste, han blev undervejs udlejet en sæson til IFB, og efter flere års tjeneste i sønderjyske skiftede han til Middelfart, hvor han var spillende angrebstræner, inden han kort efter stoppede karrieren. Ja. Kenneth Fabricius, en af de helt store sønderjyske legender, som sagt topscorer 2 sæsoner i træk, så skud ud til ham, og så også flot, at du fik gættet det, som den første nogensinde i det lyseblå hjørne. Det er ikke lyst, hva'? Nej, det er så kun... Nå, der er kun Jørgen, der har været på, eller hvad? Nej, okay. Ja, men klemmerne, vi skal lige have pust igen, og så vender vi stærkt tilbage med vores historiske indslag, der hedder Sønderjyske set i bakspejlet. Ja, så er det her i sønderjyske set i bakspejlet, vi skal kigge lidt på sønderjyske historien, og det gør vi også gerne med nogle fødselsdage. Og så kan vi jo starte med dig. Du er lige blevet 34 år. Ja, du er. Jeg skulle til at sige, hvordan føles det, når man er fodboldspiller? Ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt? Det er... jeg vil sige, at dopsatesten siger, men det er lagt mod inden, men, ja. Men jeg føler mig nu stadig frisk. Ja, og så er du samme dag som en anden tidligere sønderjyske spiller, Jesper Kjærulf. Okay. Har du noget, du kan spille sammen med? Nej. Så er I heller ikke på tillykker på dagen? Nej, ikke. Et par andre store navne, der har følt sig i denne tid. Jakob Gaxe Gregersen, den tidligere, jeg både spiller og sportsdirektør. Har jeg spillet med? Har han spillet med, ja. Og han har følt sig den 12. oktober, og så assistenttræneren Niels Løgberg den 14. oktober. Så der er måske lidt kage i udsigt, om ikke andet. Det forventer jeg. Ja, og du skal vi også lige huske, for nu snakker vi lidt om kage i det seneste program. Du husker selvfølgelig at have kage med på din fødselsdag. Ja, men jeg havde med et par uger for inden, i en anden anledning, så tænker jeg, at der må være nogen, der står en masse ned på kagelisten. Der har i hvert fald været masser af kage på det sidste. Ja, det er også det. Det har været virkelig en fornøjelse. Igen, vi kigger lidt på lidt historie, så jeg skal høre, om du kan huske din første kamp for Sønderjyske eller HFK Sønderjylland, som det vist nok hed dengang. Ja, det gør jeg. Der var jeg 16 år, og det var en pokalkamp mod Aarhus Fremad, ja. Hvor det hed på det tidspunkt. Ja. Jeg tror, de hedder FC Aarhus, ja, fordi jeg har lige været i arkivet, ja. Her.
så kunne jeg ikke huske det helt alligevel. Nej, men det var det er ligesom Sønderjyske skiftede klubnavn, så er det samme med Aarhus Fremad / FC Aarhus. Mm. Ikke? Men jeg fandt nok den her artikel fra BT.dk. 16-årig sætter pokalrekord. Så jeg tror, du skulle lige læse lidt op, for ja, det er nostalgi til at beskrive det her. I sin første seniorkamp nogensinde gjorde den 16-årige Simon Poulsen et overbevisende indtryk, og han har kun været i kamp i 5 minutter for HFK Sønderjyllands nedrykkede Superliga-hold, før han plantede sin støvle og sit navn i domkoppens historieskrivning som den yngste målscorer nogensinde. Venstrebenet Simon knaldede nemlig kuglen i mål til Sønderjysk 1-0-føring ude mod FC Aarhus. Det er flot. Ja, men for sådan en 16-årig knægt. Det var en fantastisk start på en nu lang karriere. Ja. Der kan vi se Stolberg, som du nævnte tidligere, han kom også på scoringslisten i den kamp, og Henrik Bæk og Jakob Olesen scorede undervejs til 4-1, og så er det faktisk Aarhus Fremad eller FC Aarhus, Tommy Bækman, der reducerede til 4-2. Vi skal lige have et godt citat med her fra daværende træner Frank Andersen, som siger om dig, en 16-årig Simon Poulsen. Han er en god tekniker med et dejligt skud, og jeg er meget glad for, at han klarede sig så godt. Jeg tror, at Simon bliver en god mand for HFK. Jamen, Frank har altid været en fornuftig mand, så det var godt set. Simon Poulsen snappede lidt efter vejret efter 90 minutter, står der også. Har det ændret sig undervejs? Ja, der har været perioder, hvor jeg ikke har gjort det, men jeg synes, at vi er ved at være derhenne, hvor det gør igen. Ja, ja. Det er jo sgu nostalgi til den store guldmedalje. Vi skal lige have med, jeg faldt over den her i forbindelse med, når vi nu kiggede i oktober, så var der en anden stor begivenhed set i Sønderjysk historien fra oktober. Sønderjysk FC København, 5-0 i pokalturneringen. Der var du ikke med, men den hørte du nok også sådan en. Ja, den har jeg hørt om, ja. Der er jo nogen herude, der stadigvæk eller hernede i klubben, der gerne vil fortælle om den gang imellem, kunne jeg forestille mig. Eller hvad? Er nogen, der... Jo, der, jeg har hørt den et par gange. Hvem der lige har nævnt det, det kan jeg ikke huske. Nej, men jeg har hørt det en del gange. Du havde måske også fokus et andet sted på det tidspunkt, fordi at i efteråret 2009, der skete der også noget andet, som kun er sket én gang for dig i karrieren, i hvert fald hvis vi skal stole på transfermark, som plejer at styre på statistikkerne. Kan du huske, hvad det er? Én gang i karrieren? Én gang i karrieren? Ja, efteråret 2009. Det er helt skidt, det kan jeg ikke. Hvis jeg nu siger, du havde, jeg ved ikke, hvordan det er sket, men enten har det været mundtøjet, eller har du været en bisse? Et rødt kort i karrieren, kan det ikke passe? Jo, det er rigtigt. Har du fået flere? Nej, den passer meget godt. Ja. En kamp mod FC Utrecht. Ja. Og hvor du også er dum at få dit andet gule kort i 94. minut. Ja. Kan du huske den? Ja, det kan jeg. Ja. Den var en frustration. Vi var bagud, og jeg kan huske, at det var Dries Mertens, som nu er en stor stjerne i Italien, der får bolden i en kontra, og han... Han laver en tunnel på mig, ja. og ja. Skal han heller ikke gøre jo? Nej, det skal han ikke, og det var rigtig, rigtig dumt, altså, fordi vi havde tabt kampen. Og, ja. Men jeg valgte så lige at spænde ben for ham i frustration, og, ja. Og det betød så, at vi stadig ikke tabte kampen, og jeg må så sidde næste år, så ja. Det bare spørger, hvor det er dumt, men det er så den eneste gang. Imponerende kun at få et rødt kort i så lang karriere, og så synes jeg imponerende godt husket for noget, der skete i 2009, det må jeg sige. Det var lige nostalgien for i dag. Når vi vender tilbage, så er det med det, vi kalder Han var bare god. Her i Han var bare god, så skal vi høre, hvem din bedste med- og modspiller gennem tiden, og det har været. Og lad os starte med din bedste medspiller. Jamen, den står lidt mellem to spillere, ja. Og det har rigtig, rigtig svært ved lige at vælge en af de to. Men, det kan være, jeg kan hjælpe det der så. Ja, men de spiller begge to i Tottenham nu. Ja. Den ene er selvfølgelig Christian Eriksen, ja. som jeg havde fornøjelsen af at spille sammen med på landsholdet. Ja. Fantastisk spiller. Det er klart, han er selvfølgelig markant bedre nu, end han var dengang, i og med han er blevet ældre og fået noget mere erfaring. Men allerede dengang kunne du se, at han ville blive en af Danmarks bedste spillere. Ja. Han var fantastisk, og han havde et godt drive og med bolden, og han havde et overblik og en teknik ud over det sædvanlige. Og det, jeg synes, det er allerfedest ved ham, det er, at han har formået at holde begge ben på jorden hele vejen igennem. Og ja, en klassespiller. Ja. Var det sådan en, man lige tog sig lidt ekstra af til de første VM-slutrunde, eller første slutrunde, hvor han var med? Ja, det gjorde det. Jeg blev selvfølgelig passet på ham. Han var et unikt talent, og havde en dejlig ydmyg tilgang til tingene. Ja. Så det var der selvfølgelig. Ja.
Det var et stærkt navn, så så er jeg spændt på, hvem du ellers skal komme med. Ja, den anden, det var Moussa Dembélé. Ja. Som spiller inde på den centrale midt for Tottenham. Ja. Ham spiller, havde fornøjelsen at spille sammen med i AZ Alkmaar i et par sæsoner. Ja, fantastisk spiller også. Også et godt drive, fysisk stærk. Mm. På det tidspunkt, der spillede han ude på kanten, så en gang imellem, så lå han foran mig, og det var hver gang, du kom med problemer, så kunne du stort set altid ramme ham i fødderne, så kunne han holde en tre mand væk med sin fysik, og samtidig få sat nogle folk af og score, så ja. Klasse spiller. Jeg tænker, sandsynlighed for, hvem der ser det her program, det jeg tænker, det er Christian Eriksen, ser du måske, så skal vi ikke ja, ind til ham. Ja, men så giver vi ind til Christian. Og jeg er også selv gammel fynbo, så jeg tænker, det er fint. Hvis jeg bare kan få en lille promille og sige det, så sender vi ind til man kan så også sige, på nuværende tidspunkt er måske også den, der har mest succes i Tottenham med de to. Ja, det er rigtigt. Det bedste modspiller? Der må have været nogle ubehagelige der typer. Der har været nogle rigtig, rigtig ubehagelige typer. Ja. Det er jo klart, altså, nu har jeg haft fornøjelsen, eller jeg ved ikke, om det var en fornøjelse, men at spille over for en spiller som Ronaldo. Ja. Og set på papiret, så er det klart, at så er han jo nok det største navn og den bedste spiller, jeg har spillet over for. Men den, jeg synes, som var allers værst at spille over for, og det tror jeg, det overraskede de fleste, det var Thomas Müller. Nå. Og det var ikke, fordi han var specielt hurtig eller noget, men det var en klog spiller, som var god til at løbe ryggen på dig og god til at placere sig rigtigt. Og Da jeg var lidt yngre, der var jeg lidt hurtigere end jeg er nu, og så jeg kunne lidt bedre håndtere de spillere, som sagt, så jeg spillede for Nani, Ronaldo, Robben, ja. Som fantastiske spillere, men det var svært, men du vidste lidt mere, hvad de gjorde, hvor jeg synes, at Thomas Müller, han var uforudsigelig, og synes, det var rigtig svært. Ja, men det siger også meget om din karriere, siger lige for egen regning i forhold til, hvilke spillere du har været op imod. Det er nogle gode navne at få med her i programmet. Vi lukker den ned med Thomas Müller, og så går vi over til det, som vi alle sammen har ventet på, nemlig spørgsmål fra fansene. Excuse me. Ja, vi har efterlyst spørgsmål på Facebook og Twitter til Simon Poulsen, og der er kommet mange af slagsen, så tak for det. Jeg har udvalgt de fem af dem, og så Simon, du skal udvælge det bedste spørgsmål af de fem, og de får en lille præmie, det her sønderjyske halsterklæde bliver det den her gang. Det er altid en lille overraskelse her i programmet, hvad præmien det er. Men det første spørgsmål, det kommer fra en Marco Mimarian, måske, ja. På Facebook. Hvad er det største, du har oplevet i din fodboldkarriere? Også en af de svære. Der har været rigtig, rigtig, rigtig mange gode oplevelser. De ting, der måske vægter højst, er et EM og et VM. Men selvfølgelig også to mesterskaber i Holland med to forskellige klubber. Så ja. Men hvis jeg skal vælge en, så tror jeg, det må være mesterskabet med AZ Alkmaar, fordi at det var en subtopklub, jeg kom til. Mm. Vi havde et rigtig godt hold, vi havde en fantastisk træner, og det hele gik op i en højere enhed, og det var klubbens første mesterskab i 30 år, så, ja. Så det var selvfølgelig fantastisk. Har du medaljen liggende derhjemme et eller andet sted? Den ligger derhjemme, ja. Ja. Gemt væk, eller har den fået en plads på? Nej, den er på nuværende tidspunkt gemt væk, lige indtil jeg får tilladelse til at få lavet et lille rum til de ting. Ja, det synes jeg, du skal have. Lili Mogensen på Facebook skriver, hej Simon, ved du, hvornår og hvorfor Susan Himmelblå blev jeres sejrsang? Jeg håber, at du, skråstrej I, skal synge den mange gange endnu. Jamen, jeg håber selvfølgelig også, at vi kommer til at synge den rigtig mange gange endnu. Men hvornår det lige var? Jeg tror, hvis jeg kan hjælpe lidt, jeg mener det efter GVI i pokalsejren, var det ikke ja, det? Ja, men der var jeg ikke med. Nej, okay. Første gang, jeg hørte den, det var på Brøndby Stadion, ja. Hvor jeg havde forventet en tsunami, som også er blevet spillet et par gange. Ja. Og så var det så Susan Himmelblå, der kom på, men godt valg. Ja, og der kan man så også sige lydniveauet i de to, for der var også forskel på, men den var højt i sangen efter at have vundet i Gentofte Vanget. Modsætning til en 4-2-sejr i Brøndby, så det er en rigtig stor igennem. Ja, det må man sige. Ja, og det ligesom blev jeres sang, hvis man kan sige det sådan. Så. Ja, lige præcis. Så jeg vil sige, at det var nok efter 4-2-sejren på Brøndby Stadion. Ja, glimrende. Morten Ravn på Twitter spørger, på hvilke områder føler du, at klubben Sønderjyske har udviklet sig mest, siden du var her i dine yngre år og så frem til nu? Jamen, på mange punkter. Mm. Klubben er selvfølgelig generelt bare blevet mere professionel, og faciliteterne er også nogle bedre baneforhold, staben omkring holdet. Der kom flere trænere ind, du har fysisk trænere, du har flere behandlere. Der er rigtig mange områder, men det jeg synes, der er fedt, det er, at man har formået at udvikle
klubben på de punkter, men alligevel har man beholdt værdierne, som også var der dengang, jeg var første gang. Ja. Så det er fedt. Ja, glimrende. Torben Quintzau skriver, hvor mange år er der tilbage i benene, og ser du dig selv, eller og ser han sig selv som en del af klubben efterfølgende? Hvor mange år der er tilbage i benene, det er svært lige at sige. Der er perioder, hvor jeg synes, at jeg har fantastiske ben, og så er der perioder, hvor jeg tænker, fuha, det er ikke særlig godt lige nu. Mm. Så det er rigtig svært, men jeg elsker at spille fodbold, og jeg har selvfølgelig tænkt mig at fortsætte, så længe jeg kan. Ja. Men om det er et år, eller et halvt år, eller om det er to år, det ved jeg ikke. Mm. Hvis du spørger mig lige nu, så vil jeg sige 4-5 år, men hvis du spørger andre, som selvfølgelig også har noget at skulle have sagt, så er det nok ikke sikkert, at det var så længe. Ja. Hvad med det, han lægger op til, at kunne du se dig i en funktion af en eller anden slags i klubben bagefter? Ja, på et eller andet tidspunkt kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig at være en del af klubben. Det er min hjerteklub, og det her, hvor det hele tog fart i sin tid, og det er selvfølgelig et sted, jeg har store følelser for, at godt kunne tænke mig at arbejde i en eller anden funktion senere hen. Ja, helt sikkert. Glimrende. Sidste spørgsmål den her omgang, Thomas Pikruen. Har du nogensinde slået et indlæg med højrebenet? Familien er smiley, der blinker. Ja, det er meget sjovt sagt. ja, men jeg ved jo godt, jeg er meget etbenet, og det har jeg hørt meget for hele min karriere, men hvis det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk både lavet indlæg. Jeg spillede 5 kampe som højreback i AZ, ja, okay. Og jeg faktisk fik lavet 2 assist. Og nu, når inden folk nu begynder at køre lidt på mig igen med min højre ben, så lykkedes det mig faktisk at score et par mål. Ja. I en kamp fra Sønderjyske mod Midtjylland. Det kan være, du derfor, Midtjylland hentede mig. Nå, du var tilbage dengang, ja. Det var en træningskamp, ja. og min debut for Midtjylland mod AGF, der scorede jeg faktisk også med højre ben. Så kan man sige, at dengang fik svar på det. Det var sjovt sagt, men lidt kan det alligevel. Ja. Men jeg må sige, det venstre ben, det nu sad jeg lige og YouTubede lidt inden du kom, den har også sat nogle gode brag ind, det venstre ben. Selvom du siger, du kan ikke op med højre, men sige venstre ben, det har kun nogle, jeg så et mål mod, jeg tror det er ADO, jeg ved ikke. Ja, Ardo Den Haag, ja. Hvor du får bolden omkring midterlinjen, sætter en 3-4 mand, og så knalder du til den fra 25 meters afstand og lander op i krogen. Kan du huske det mål? Ja, det kan jeg meget godt huske. Ja. Så det kan det har i hvert fald gjort nogle voldsomme ting undervejs. Glimrende. Vi lukker ned fra... nej, det gør vi ikke. Vi skal lige have kåret kåret det bedste spørgsmål. Den går ikke til den sidste, kan jeg godt høre på dig. Men hvem skal ellers... Jamen, jeg føler mig næsten fristet til at give den til den sidste, for det er meget sjovt sagt. kigger lige på spørgsmålet igen. Er det okay? Ja, selvfølgelig. Der var det største i din fodboldkarriere, Susan Himmelblå. Hvordan har klubben udviklet sig, og hvor mange år der er tilbage i benene? Jamen, der er jo mange gode spørgsmål. Ja. Jamen, jeg tror, det får lov at gå til etteren. Hvad er det største, du har oplevet i din fodboldkamp? Ja, det var også en god anledning til at snakke om nogle gode ting med mesterskaber og slutrunde osv. Så det bliver Marco. Det bliver Marco. Vi finder lige en måde at sende dig til den her på. Du må meget gerne lige skrive måske en besked til os ind på Facebook, så skal vi nok sørge for, at det der bliver sendt til dig. Vi lukker programmet ned med det sidste indslag omkring vores Instagram. Vi er nået til afdeling for Instagram, og det er i forbindelse med det første afsnit, hvor Johan Abslundsen han sad i den stol der, så oprettede vi en Instagram-konto, som hedder Sønderjyske Fodbold. Der var også en såkaldt Insta-takeover, hvor Johan Abslundsen han skulle tage på billedet, som vi har lagt op, og Simon, du kan jo være den hårde bedømmer. To skud fik han i kassen. Hvad synes du om Johan Abslundsens evner som fotograf? Ja, det er set bedre. Altså... Det ene er fornuftigt. Det er ham selv, det ved jeg ikke. Jeg synes sgu egentlig, han er en meget pæn fyr i virkeligheden, men det er som om, han får hans eget hoved til at se lidt skævt ud på det. Så, det er ikke godkendt, Johan. Det er nødt til at sige. Ej, og så den anden herude fra tøjudleveringen ude ved sponsoren JVR. Jamen, det ved jeg ikke. Det kan også være, at hans gamle telefon ikke kan tage bedre billeder, det ved jeg ikke. Altså, men det er som om, farverne de fader lidt i billedet. Ja. Jeg må sige, at det er ikke godkendt. Men hvis du er frisk på det, så har du mulighed for at gøre det bedre. Ja. Så jeg beder om at tage vores Instagram med, og så lige få taget et par billeder den næste uges tid. Ja. Så kan vi jo prøve at kigge på det næste gang, der kommer en ny spiller herinde. Nej, jeg er ikke bange for at slå ham på det punkt, det er jeg nødt til at sige. Ja, du har slået ham både i quizzen, og så måske også på Instagram her. Ja. Det vil være stærkt. Og så kan jeg huske, at vi engang for mange år siden til en fodboldaward var oppe på scenen, hvor, hvad det lige nok det handler om, det kan jeg ikke huske, men der sad vi også i et talkshow, hvor jeg også havde fat i ham, og,
og fik serien til at grine. Jeg var selvfølgelig også i Herning, og jeg spillede i Midtjylland, så måske var det derfor. Ja. Men ja, der havde jeg også fat i ham, så, ja. Så jeg vil sige 3-0 nu. Jeg skal sige, det er en stor føring, du har. Men nu kan du lige komme efter det med Instagram der, så venter vi lige med at vurdere det, inden ja, det du får pointen på tavlen. Ja, det er okay. Det er okay. Glimrende. Ja, det var ved at være slut for det lyseblå hjørne her, men apropos Instagram, så følg lige med derinde. Vi har rundt 1000 brugere, men der er plads til mange flere derinde. Det hedder Sønderjyske Fodbold. Det var alt for os dengang. Har du noget, du lige skal sige på faldrebet? Nej, jeg synes, det var fornuftigt. Så skal det kom godt omkring. Det synes jeg også. Så skal vi have frokost nu. Dejligt. Ja. Tak fordi I så med derude, og vi ses en anden gang. Kæmpe morgen herfra. Ja, morgen.